Hej og velkommen. I denne video vil jeg gennemgå de helt grundlæggende statiske forudsætninger omkring dimensionering af en simpel understøttet bjælke. Som vist på figuren, hvis man tager en bjælkekonstruktion og påvirker den med en belastning, det kan være jævnt fordelt, det kan være enkelt kræfter, der belaster bjælken, ja, så vil der indvendigt i bjælken opstår to typer af spændinger, nemlig forskydningsspændinger og bøjningsmomentspændinger. Hverken forskydningsspændingerne eller bøjningsmomentspændingerne må blive for store i en bjælke, hvorfor det er vigtigt at få teknikker til at beregne VK'en og MK'en, som jeg vil gennemgå i indeværende eksempel. I de typiske beregningseksempler, der vil man have en bjælkekonstruktion, der er belastet, og man får streget en skitse op, hvordan statikken ser ud. Det kan være jævnt fordelt belastning, det kan også være enkeltkræfter, og det kan være en kombination af begge dele. Værktøjet til at i første omgang at beregne reaktioner, vil jo være at bruge vores tre ligevægtsligninger, nemlig bevidstheden om, at summen af lodrette kræfter skal være 0, summen af horisontale eller vandrette kræfter skal være lige med 0, og summen af momenter skal også være lige 0, for at en konstruktion er statisk, altså er i statisk ligevægt. Det vil sige, at det typiske, der altid skal beregnes, er tre ting i forbindelse med en simpel understøttet bjælke. Når belastningen er fastsat, ja, så er det første, man altid gør, det er at beregne reaktioner. Hvorefter, når de er fundet, vil man kunne strege eller konstruere forskydningskraftkurven, og man kan konstruere momentkurven. At det sker i den rækkefølge skyldes nogle matematiske sammenhæng mellem forskydningskraftkurven og bøjningsmomentkurven. Det viser sig nemlig, at der hvor forskydningskraftkurven den sker x-aksen eller er lige med 0, ja, der vil man i statiske konstruktioner, der vil man altid have et momentmaks, der vil momentet altså være størst. Derfor gør man altid det, at man starter med forskydningskraftkurven, hvorefter man går til bøjningsmomentkurven. Selvom det i langt de fleste tilfælde vil være bøjningsmomentet, der er dimensionsgivende, og man i en praktisk hverdag, hvor det skal gå stærkt, ja, så kan man i nogle tilfælde blot opsøge og beregne momentmax, hvorefter man kan få en dimension på bjælken. Men i indeværende eksempel, der vil vi tage det hele helt fra grunden af. I indeværende eksempel, der har vi en bjælke med et spænd på 5 meter. Den er regningsmæssigt belastet, hvor man har inkluderet alt det sikkerhed i henhold til Eurocode 0 og 1. Og det afsted kommer så, at vi har en bjælke, der har en jævn fordelt belastning på 4,2 kN per løbende meter. Derudover har vi en enkeltkraft på 15,2 kN, som står 1,6 meter ude fra det punkt, vi kan kalde punkt A. Første del af opgaven vil altid bestå i at regne reaktionerne ud. Og værktøjet til reaktionsberegning, ja, det er jo de her fire ligevægtsligninger, nemlig summen af lodrette kræfter skal være lige med 0, summen af vandrette kræfter skal være lige med 0, og summen af momenter skal være lige med 0. Og det vil sige, at i princippet kunne man stille sig i et hvilket som helst punkt og tage summen af kræfternes moment af dette system, og hvis det giver 0, jamen så er systemet i statisk ligevægt. Det er klart, at hvis man stiller sig et vilkårligt sted, så har man to ubekendte, fordi reaktionen i A og reaktionen i B kender jeg ikke. Det vil sige, at hvis jeg starter og siger kraft gang arm, ja, så kunne jeg måske nok regne armen ud, men de er jo ubekendte endnu. Det er jo det, jeg netop skal til at regne, så det vil ikke være et smart sted at stille sig. Selvom at det ville gælde, og resultanten på alt det jævnt fordelte her, sådan her,
summen af alle disse momenter, det skal være 0 for, at det her det er i statisk ligevægt. Men hvis jeg vil gøre det lidt intelligent, så kunne jeg jo stille mig i et punkt, hvor en af armene på en af de ubekendte er 0. Og det vil jo sige, hvis jeg stiller mig for eksempel i punkt A og tager summen af kræfterne omkring systemet om punkt A, ja, så er armen på den her reaktion, som jeg stadig ikke kender, den er jo 0, hvorefter der kun er en ubekendt, nemlig størrelsen på RB. Stiller jeg mig i punkt B, så er armen på RB 0, og så er den ubekendte RA den eneste ubekendte i den her ligning. Så generelt vil det være sådan, at man på en konstruktion, der er lidt mere besværlig end blot en, sådan en symmetrisk belastet, fordi hvis den er symmetrisk belastet, ja, så er det jo summen af alt det, der belaster, divideret med 2. Men i et typisk eksempel som det her, hvor det lige knap er symmetrisk, ja, der er værktøjet at tage summen af kræfternes moment. Hvis jeg gerne vil have RA eller reaktionen i A først, jamen så skal jeg altså stille mig over i punkt B og tage moment. Og vi kan tage dem fra en ende af. Jeg kan skrive det sådan her. Summen af kræfternes momenter i punkt B, det skal være lige med 0. Det vil sige, at jeg står nu her i punkt B og tager summen af kræfternes momenter. Og det er at tage dem fra en ende af. Hvis jeg tager RA gange den sammen, RA, det er jo reaktionen over i punkt A, som I ikke kender, men jeg kender dens arm, som er 5 meter. Derefter kan jeg gå videre til den næste, det er de 15,2, altså en enkeltkraft, som står 1,6 meter ude. Den kører jo i forhold til punkt B, den kører jo mod uret, det vil sige, at den skal være negativ. Det vil sige, at jeg kan sige minus 15,2, og dens arm i forhold til punkt B, den er jo 3,4. Det vil sige minus 15,2 gange 3,4. Derefter har jeg den her jævnt fordelte belastning, hvor jeg har 4,2 per løbende meter, og jeg har 5 meter at gøre det på. Det vil sige, at resultantens størrelse, hvis jeg vil kende den, det er 4,2 gange 5, som jo giver 21, sådan bare forståelsesmæssigt. Og dens arm, ja, den vil jo altid virke i midten, kan man sige. Det vil sige, at dens arm i forhold til det her eksempel, det vil være de 5,5 eller 2,5. Men hvis man skriver, hvad man gør, så kan det ofte lette forståelsen. Det vil sige 4,2 gange 5, så har jeg størrelsen. Gange de 5,2, eller undskyld, de 5,5, så har jeg armen. Altså kraft gange arm, kraft gange arm. Alt det her skal jo give 0, for at systemet er i ligevægt. Og hvis jeg regner lidt videre på det her udtryk, ja, så kan jeg jo trække det sammen. RA gange 5 kan jeg jo knap gøre så meget ved. Hele det her led kan jeg så få til minus 104,18. Så står der RA gange 5 minus 104,18 skal være lige med 0. Jeg kan lægge 104,18 til på begge sider af lighedstegnet, så ryger de 104,18 over på den anden side. Og endelig kan jeg dividere de 104,18 med 5, så får jeg altså til slut, at reaktionen i punkt A, den er altså 20,84. 20,84 kilonewton. Med den fundne reaktion i punkt A, altså til 20,84 kN, ja, så kan vi på ganske lignende måde fortsætte og stille os over i punkt A for at finde reaktionen i B. Hvis man lige husker på de her tre ligevægtsbetingelser, nemlig summen af lodrette kræfter skal være lige med 0, summen af horisontale kræfter skal være lige med 0, og hvis man nu var... den skulle lige være en pil på, det er jo, pilene indikerer jo fortegnsreglen, og det er simpelthen bare en regel, man har om, at alt, hvad der går opad, det er regnet som positivt, og man laver de her beregninger. Hvis det går til højre, så regnes det positivt, og igen, momenter, der regner man positivt, hvis det er med uret.
Når jeg nu har regnet reaktionen i punkt A ud til 20,84, ja, så kunne jeg jo godt måske være lidt doven og sige, jamen jeg ved jo, at summen af lodrette kræfter skal være lige med 0. Det vil sige, at jeg ved jo, hvad der kommer nedad. Der kommer de 15,2 nedad plus de 4,2 gange 5, som kommer nedad. Jamen så skal der jo være lignende, der kommer opad. 15,2 plus 4,2 gange 5, det er 36,20. Det vil sige, at jeg kunne godt tage 36,20 og så trække de 20,84 fra. Og så har jeg jo, hvad reaktionen i punkt B skulle være. Vi anbefaler nu altid, hvis man nu havde lavet en regnefejl her, så ville den jo blive lige den herover, kan man sige. Så vi anbefaler faktisk altid at regne det ud ved hjælp af momentbetingelserne. Det vil sige, at selvom jeg har regnet det her ud, og jeg kunne tage summen af lodrette og finde den anden, ja, så anbefaler vi, at man stiller sig over i det andet punkt for at regne den, så man ikke indgår, så dataene fra den her beregning ikke indgår. Det vil sige, at jeg kan stille mig over i punkt A og gøre fuldstændig lignende. Tag summen af kræfternes moment. Den her, den kører nu med uret. Resultanten, som vi regnede ud lige før til de 21, ja, den kører også med uret. Og dens arm er i det her tilfælde i forhold til punkt A også 5,5, men den kører med uret. Og så er det den her eller reaktion, som vi ikke kender. Den kører mod uret, det vil sige, at den er minus. Og dens arm i forhold til punkt A, det er jo 5 meter. Sat op i en ligning, så vil man skrive, at summen af momenter i også punkt A skal være lige med 0. Og så tager dem fra en kant af. 15,2, det er enkelkraften, gange dens arm, det er 1,6. Og det kører som sagt positivt. Plus den jævnt fordelte belastning, som er i størrelsen 4,2 gange 5, altså og står her i midten. Det vil sige 4,2 gange 5, så har man størrelsen af den gange dens arm, som er 5,5. Og minus den her, vi ikke kender, altså RB gange dens arm, minus RB, som vi ikke kender, gange dens arm, som er 5. Hele det her udtryk, det skal på samme måde være 0. Og trækker man det samme, står, får man 76,82 minus RB gange 5, som skal være lige med 0. Så kan vi i det her tilfælde kan vi hive RB gange 5 over på den anden side af ligestegnet. Og det vil jo sådan matematisk sige, at man lægger RB gange 5 til på begge sider af ligestegnet, så er det 0 her, og det bliver plus herovre. Og for at finde så den egentlige RB, jamen der tager man jo og dividerer med 5, sådan så man kan finde RB, altså reaktionen i punkt B, til 15,36. 15,36, og det er jo også nogle kilonewton. Når vi således har fundet reaktionerne, så vil næste step i designet af VRM-kurven, det vil jo netop være forskydningskraftkurven. Og der er en grund til, at vi altid starter med forskydningskraftkurven frem for momentkurven, i det der er nogle matematiske sammenhænge, som vi vil komme tilbage til. Men generelt gælder det for forskydningskraftkurven, at selve definitionen på en forskydningskraftkurve, det er, at man foretager et antal tænkte snit i konstruktionen, og så kigger man til venstre for snittet, og så summer man summen af kræfter til venstre for snittet, og man regner positivt, hvis det er opad. Det vil sige, at i et snit lige efter reaktionen, jamen der er der jo kun reaktionen, som kører opad. Det vil sige, første værdi på forskydningskraftkurven, det vil være reaktionen. Herefter falder kurven, det vil sige, at i næste snit, hvor man kigger til venstre for snittet, der vil der stadigvæk være reaktionen opad, minus den jævnt fordelte belastning gange den afstand, man har ude, vil den falde til næste værdi på forskydningskraftkurven. Sådan fortsætter man i et, lige så mange snit, man vil. Lige før, i et snit lige før den her enkeltkraft, jamen der vil man få punktet på kurven ved igen at tage summen af kræfter til venstre for snittet og regne positivt opad, og nedad er jo sådan en jævn fordelet belastning.
I et tænkt snit lige efter enkeltkraften, ja, der vil den jo dykke enkeltkraftens værdi til næste punkt på kurven, hvorefter man kan tage lige så mange snit, som man føler det nødvendigt, og tage summen af kræfter til venstre for snittet. Det giver alle sammen punkter på kurven her. Og når man har lavet tilstrækkeligt mange, så vil man erkende, eller efterhånden kende, formen på de her forskydningskraftkurver, at hvis man har en jævn fordelt belastning, ja, så vil det være en retlinjet linje med en hældning. Og når man har enkeltkræfter, ja, så vil der være step eller trin i forskydningskraftkurven. Vi vil vise det i det følgende med de tal, vi har i vort eksempel. Men inden da vil jeg lige række min arbejdsskitse til ved at lave nogle hjælpelinjer, sådan så der er gjort plads både til V-kurven og også senere hen til M-kurven. Og alt afhængig af, hvor nøjagtigt man ønsker at gøre det rent grafisk, kan man jo også lave målstoksforhold, sådan så både grafik og tal de passer sammen. Jeg vil lave lidt flere hjælpelinjer og husk mig på, at når jeg begynder på min snit, så er det meget almindeligt at skrive et snit ude i x lige med 1 meter. Og der taler vi jo fra x-værdien, altså fra en understøtning og så ud til højre. Der vil højst sandsynligt ske et eller andet, specielt med kurverne, også lige under enkeltkraften. Og så blot for fuldstændighedens skyld, så har jeg tænkt mig at lave et antal snit, sådan så man, selvom det ikke vil være nødvendigt, hvis man kender kurvernes form, men sådan så man forhåbentlig rent pædagogisk også kan se måden og proceduren for konstruering af de her kurver. Jeg forestiller mig, at jeg laver snit ude i 1 meter, ude i x lige med 1,6 meter, altså lige under enkeltkraften, lige både før og efter, og så ude i 3 meter, blot for eksemplets skyld, og ude i 4 meter. Og endelig slutter man af ude i 5 meter. Det kunne se ud som følger. Igen, hvis man forestiller sig, at man laver et snit i konstruktionen lige efter reaktionen helt ud til venstre, altså så tæt på 0, det er derfor jeg skriver x sådan gående mod 0. Jamen i et snit til venstre, eller set til venstre for dette snit, vil der jo kun være selve reaktionen, som er 20,84. Det vil sige, det er første punkt på min forskydningskraftkurve. Derefter kan jeg rykke hen og forestille mig, at jeg laver et snit i konstruktionen i 1 meter, og igen kigger til venstre for snittet. Til venstre for snittet er der stadigvæk min reaktion, der er 20,84, den går opad, det er plus, og det der går nedad, det er jo den her jævnt fordelte belastning, hvor jeg har 4,2. Jeg har 4,2 kN per løbende meter. Altså jeg har de 20,24, som går opad. Så har jeg 4,2 gange 1 meter henne, fordi jeg har tænkt et snit i 1 meter. Så er det det, der peger nedad. Trukket fra de 20,24, så giver det 16,20 kN, som er næste punkt på kurven. Derefter rykker jeg snittet hen lige før enkeltkraften, og igen kigger til venstre for snittet, der har jeg, skal lige have tændt tegne løjet her, nu er jeg ude i 1,6 meter, og til venstre for snittet er der stadigvæk de 20,84, som går opad. Det der går nedad til venstre for snittet, det er den jævnt fordelte belastning. Jeg har 4,2 per løbende meter, og jeg har 1,6 meter. Det trukket fra, jamen så er vi nede på 14,12, som er næste værdi på forskydningskraftkurven. Og det er vel at mærke lige før enkeltkraften. Hvis jeg forestiller mig et snit lige umiddelbart efter, og igen kigger til venstre for snittet, jamen så er der jo stort set det samme. Men nu er enkeltkraften jo komme til. Det vil sige, at forskydningskraftkurven, den dykker dens værdi. Det vil sige, at hvis man kigger på
på, på værdien lige efter, jamen så har vi stadigvæk 20,84, der går opad, minus den jævnt fordelte 4,2 gange de 1,6, som vi havde før, men lige efter enkeltkraften, jamen der er der altså selve enkeltkraftens værdi, som jo også peger nedad. Det vil sige, at det trukket fra, så er vi nede på minus 1,08, som er et næste værdi på forskydningskraftkurven. Herefter, hvis man har, når man har lavet mange af dem her, så vil man vide, at jævn fordelt belastning, det giver en kurve med en ret linje, og den har hældningen alt afhængig af den ens fordelte laststørrelse. Men for eksempel skyld tager vi både et snit ud i 3 meter og ud i 4 meter. Vi bevæger os hen i, i 3 meter. Og kigger til venstre for snittet, hvor vi nu har de stadigvæk de 20,84 minus 4,2, som er den jævnt fordelte belastning, gange 3 meter, fordi vi står i et snit 3 meter ude, og stadigvæk til venstre har vi enkeltkraften her, det er minus de 15,2. Det trukket fra de 20,24, så er vi nu nede på minus 6,96, som er næste punkt på kurven. Og endelig ude i 4 meter efter fuldstændig lignende metode, kigger til venstre, jamen, så har vi de 20,84 minus 4,2 gange nu 4 meter minus enkeltkraften minus 11,16. Og endelig, hvis man forestiller sig, at man står lige før reaktionen her, jamen, så er der jo de 20,84 nu gange eller nu minus 4,2 gange hele strækningen minus enkeltkraften. Og så er vi nede på minus 15,36 lige umiddelbart før reaktionen, og lige sådan matematisk på den anden side, ja, så vil man jo få reaktionens størrelse, der gør, at kurven går op og lukker op og bliver 0, kan man sige. Disse værdier er, og figuren er den, den grafiske fremstilling af det, vi forstår ved forskydningskraftkurven, altså V-kurven, hvor vi har nogle maksværdier helt ude ved vederlagene. Og til de senere beregninger, jamen der vil man kunne bruge de her værdier, at man har en maksværdi på de 20,84 under vederlag A, og en værdi, der hedder 15,36 kN under vederlag B, altså forskydningen i bjælken. Nu vil det meget ofte være momentkurven, man rent faktisk er mest interesseret i, da det meget ofte, næsten altid ved almindelig forekommende bjælkekonstruktioner, vil være momentet og momentkurven, der er dimensionsgivende. Når vi alligevel laver den til sidst, så er det faktisk af rent praktiske grunde, fordi der er nogle rent matematiske sammenhænge, som gør, at det er faktisk smart nok at konstruere sin forskydningskraftkurve som det første. Der er den matematiske sammenhæng, at der hvor forskydningskraftkurven den skærer x-aksen, altså har værdien 0, ja, der vil man rent faktisk vide med sikkerhed, at man har et momentmax. Og det alene kunne jo være en god praktisk grund til at konstruere V-kurven, før man konstruerer momentkurven. Der er også en anden matematisk sammenhæng, det som for nørder hedder, at jeg kunne også få værdien på momentkurven ved at tage arealerne til venstre for de snit, man har med et fint udtryk, hedder det, og integrere den her kurve. Men jeg foretrækker nu, at man, fordi hvis man kan huske den, så gælder det faktisk altid, og det er måske alt andet lige det nemmeste, sådan forståelsesmæssigt, at definitionen på en værdi på M-kurven, det er simpelthen, at det er summen af kræfternes moment til venstre for snittet. Hvor det ved V-kurven er summen af kræfterne til venstre for snittet, så er det ved momentkurven summen af kræfternes moment til venstre for snittet. Det vil sige, at jeg kan stille mig i de samme tænkte snit som før, og kigge til venstre for det snit, og så tage nu ikke summen af kræfterne, men summen af kræfternes moment. Det kunne rent praktisk se sådan her ud,
at hvis jeg er ude i x lige med 1 meter, og kigger til venstre for et snit ude i x lige med 1 meter, så er der selve reaktionen her at tage moment med i forhold til et punkt ude i 1 meter. Det kører med uret, det er 20,84 gange 1 meter, som jo er armen. Det er det, og jeg kunne skrive det på den her måde, moment ude i x lige med 1 meter. 20,84 gange dens arm, det er 1. Det, der drejer den anden vej, altså mod uret, det er den her jævnt fordelte belastning, hvor resultanten af den her jævnt fordelte belastning, den står jo i midten. Sådan her, og den vil jo virke i forhold til et punkt ude i x lige med 1 meter. Den vil jo virke, køre mod uret. Det vil sige minus de 4,2, som jeg har per løbende meter, gange 1 meter, fordi jeg står en meter henne. Og armen, ja, det vil jo være det halve af en meter, altså 1,0 halve. Det talt sammen, det giver første punkt på min momentkurve, altså 18,74, og nu er det jo kilonewton meter, fordi jeg ganger nogle kilonewton med nogle meter. Det vil sige, det vil være første punkt på min momentkurve. Så kan jeg rykke snittet og stille mig ud i x lige med 1,6, hvor jeg allerede, fordi jeg har konstrueret min forskydningskraftkurve, ved, at jeg har et momentmax. Her igen kigger jeg til venstre for snittet og bruger fuldstændig den samme definition som altid, at til venstre for et snit ude i x lige med 1,6 meter, der har jeg stadigvæk reaktionen 20,84, nu er det gange 1,6, som er armen, minus den her jævnt fordelte belastning, hvis resultatet står nu ude i midten af 1,6. Det vil sige, at de 4,2 gange 1,6, det er størrelsen på den her resultant, og armen, det er igen de 1,6 halve, og det tal sammen giver næste punkt på momentkurven, nemlig 27,97, og det ved jeg samtidig, at det er et momentmax. Det vil sige, at havde jeg haft travlt og skulle dimensionere og have det færdigt i en ruf, ja, så kunne jeg stoppe her, kan man sige, fordi nu har jeg fået min momentmax. Men for fuldstændighedens skyld og for kurven og for konstruktionen vil jeg fortsætte og rykke snittet ud i x lige med 3 meter. Og igen i det her tænkte snit kigge til venstre for snittet. Og igen gør summen af kræfternes moment. De 20,84 stadigvæk er plus. Nu er armen 3 meter. Det vil sige 20,84 gange dens arm 3 meter. Så har jeg den jævnt fordelt belastning. Det er de 4,2 gange 3, fordi jeg står 3 meter ude. Jamen, så har jeg resultantens størrelse, og den står jo igen i midten af de 3 meter. Det vil sige, at de 3 halve, det er armen, og den virker jo modsat urets omdrejning, så det er minus 4,2 gange 3 størrelsen gange den arm. Og nu har vi jo så også den her enkelkraft, det vil sige, den kører jo også mod uret. Det vil sige, det er minus 15,2 gange, og dens arm, den står jo 1,6 ude, det vil sige op til 3 meter, så er der 1,4, som er dens arm. Det tal sammen giver 22,34, som er næste punkt på momentkurven. Og endelig, hvis jeg stiller mig ud i et snit af 4 meter ude, og gør fuldstændig det tilsvarende, og kigger til venstre for snittet, jamen så har jeg jo nu igen 20,84 gange den arm, som jo nu er 4 meter, minus den jævnt fordelte belastning her. Størrelsen vil være 4,2 gange 4, og dens resultat står jo igen ude i midten af 4 meter. Det vil sige, dens arm her, det er de 4 halve, og igen minus min enkelkraft, og dens arm, det er et dårligt tegneværktøj, men dens arm i forhold til 4 meter, den står 1,6 ude,
fra 4 meter, det giver 2,4, så dens arm her er 2,4. Det tal sammen giver 13,28, som er næste punkt på momentkurven. Og hvis man satte sig ud i 5 meter og tog summen af kræfter til venstre for snittet, så ville det jo give 0. Det vil sige, at rent faktisk så ser kurven sådan her ud, hvor jeg ville vide, at det, jeg skulle bruge til min dimensionering, det ville være moment max, som er ude i x lige med 1,6 meter, og det vil være det her tal, jeg skulle bruge til min videre dimensionering.